Noget video. I dag så vil jeg lave sådan en rigtig vlog, hvor du pakker med mig, for vi skal til sådan en by, der hedder Fur. Eller ikke by, sådan et land, eller det er i Danmark, men det er sådan et land, som hvis der er nogen, der er jer, som der ser med her og laver YouTube, så kender jeg godt det med, at I aldrig kan få jeres ting op at stå. Så det er rigtigt. Okay, jeg har allerede pakket lidt, men sådan. Jeg kan lige se, hvad jeg har pakket. Jeg har pakket sådan en her bluse for Zara. Og den skal jeg være med, fordi jeg elsker den. Og at jeg er bange for, at den bliver stjålet, fordi den har været ret dyr. Koster sådan 2.000. Men vi er sådan en ret dyr familie, så det er lige meget. Så den her, hvad hedder det? Ja, den skal jeg bare med, for den elsker jeg, bange for, at den bliver stjålet, så ja, som sagt. Men så, hvad hedder det? Det kan godt være, jeg synes, den er ret pæn, og hvis der er nogen af jer, som jeg synes, den er ret pæn, så købte jeg den i Zara. Da jeg købte den, kostede den 2.000 cirka. Og men jeg tror, de har lavet priserne om til billigere. Så ja, men så lægger jeg lige den ned. Så skal jeg så de her bukser med. Det købte jeg op. Og jeg synes, det er rart. Det er ikke sådan et sæt, der er blevet sat sammen. Men jeg synes bare, det matcher sygt godt sammen. Så ja. Okay. Sådan der. Det var bare et godt sæt, og så skal jeg lige finde en trøje til, fordi at, ja, det skal jeg bare. Jeg går lige ned og se, om der er, og se, om der er, hvad hedder det, en trøje nede på stativet, fordi vi har vasket tøj, fordi vi skal afsted i overmorgen. Så ja. Okay, så jeg fandt ikke lige en bluse, der passer til, men jeg tænker, at jeg faktisk tager en hættetrøje, det ved jeg ikke. Jeg tænker, at jeg tager den her på. Den her hættetrøje på. Så ja. Eller jeg ved ikke, om jeg skal tage den her med. Eller den her. Så det kan godt være, jeg synes bare, at det her bliver alt for sort og hvidt. Men okay, jeg tager den her i stedet for. Den her. Pajama med spejder og særlig prøver. Stumpe. Uffe. Og stumpe. Prøver at have balance. Sådan der, så har jeg lægget det i kufferen. Der. Så blusen nederst, bukserne her, og trøjerne her. Og så jeg tænker, jeg stiller her.
Sådan der. Hvad er det her for en trøje? En t-shirt? Ja, det er en t-shirt, jeg skal med. Polo. T-shirts. Luftet dejligt ren. Ja, det er den her. Så vi går ret meget op i mærker. Og den har også bare været pissedyr. Undskyld, jeg bander. Pissedyr. Den er kostet sådan. Men det kan man ikke se her. Ej, hvorfor er du så dum? Men den har kostet sådan omkring et eller andet 3.000. Men det er også fordi det er polo. Så ja, den skal i hvert fald med. Jeg skal finde et sæt. Og det er. Så den skal jeg med. Så finder jeg lige nogle bukser og noget til det. Men jeg skal også have nogle shorts med, fordi at sådan der. Og så skal vi, hvad det her. Og den trøje, den kan vi simpelthen godt tage med. Skal det? Ja, det her, den har taget med. Den er også ren. Den har taget med. Så den passer godt til den der trøje t-shirt. Og venner, prøv at tænke på, jeg skal være væk i en uge, så jeg ved, at jeg skal have sådan 7 sæt tøj med. Så ja, så tænker jeg at tage 2 shorts med, fordi det bliver ikke så godt vejr deroppe. Men jeg skal tage dem her med. De er også rene, og så skal jeg tage dem her med. Ja. Og I skal ikke spørge mig, hvorfor jeg har meget lyst på tøj. Det har jeg. Det skal jeg så med. Nu skal jeg finde en bukser til det der sødt. Er det rent? Pisse, det er ikke rent. Er det beskidte eller sådan? Er de okay? Men jeg synes, det er okay. De er okay, den her. Jeg synes, det er okay. Jeg har kun haft dem på en dag. De er okay at tage med. De passer også til den der anden en. Så det her, dem her skal jeg også have med. Nu har jeg i hvert fald 2 sæt. Og jeg skal have 7, så jeg skal have... Ja, mere. Så, væk med klaret. 2 sæt. Der er jo slet ikke plads. Der er slet ikke plads. Men ejerpil, ordner det. Kan I se mig? Ja, men ejerpil, ordner det. Så ja, så dem tænker jeg, at vi ruller sammen. Og bliver med i de der huller. Så vi også har noget. Der kan godt være plads til 2 oven på hinanden eller 3. Det ved jeg ikke. Jeg tænker at tage den her øverst. Sådan der. Sådan der. Så har vi 2 oven på hinanden. Og så skal jeg have dem eller ikke. Men så skal jeg have i hvert fald jeg skal have dem her med.
her. Og det kommer over et andet rum. Med det her. Det her. Sådan en vest. Og så en langærmet t-shirt. Så tænker jeg, at jeg behøver at tage langærmet t-shirten ud. Den bliver jeg bare beholdt i. Så skal jeg faktisk ikke have mere ind under, bortset fra en undertrøje. Og så skal vi have, så ved jeg ikke, om vi bare skal tage 4 med. Men jeg skal i hvert fald have mit freaking hyggetøj med. Mit hyggetøj. Hyggetøj. Skal jeg med. Så det er bare sådan nogle virkelig bløde bukser. Man kan se, hvor bløde det er. Så der er det. Og så min meget cute trøje. For vi skal være i et sommerhus, som vi også var sidste gang, vi var deroppe. Og der er bål, så jeg tænker, at det skal jeg med, men jeg vil bare ikke have, at det stinker af bål. Så ja, det er lidt svært. Men jeg finder ud af det deroppe. Så kan vi for eksempel finde, så kan vi putte noget andet ned i det rum, så jeg tager bare 4 sæt med, det er også fint. Så 4 sæt, det er fint, men jeg skal have nogle flere t-shirts med i hvert fald. Jeg skal også lige have noget ind under. Eller hyggesætter. Jeg skal også have badetøj med. Hvad skal jeg have ind under? Den t-shirt. Og sådan en her. Apropos det, kan jeg så egentlig ikke bare tage den her ind over den her. Jeg skal lige se, hvordan det ser ud så. For jeg havde, hvis trøjen går, t-shirten går ned over trøjen, så skal jeg ikke. Derfor jeg prøver den på så. Så går det over spejlet. Det er fint nu. Så der tager man, skal jeg sætte en t-shirt med. Og så har jeg en undertrøje, så når jeg skal tage i seng, så tager jeg bare min undertrøje på. Og så på det der har noget i kufferten. Så det var genialt. Sådan der. Nu skal vi have badetøj. Så jeg bare tage 2 badetøj med. 2 stiks badetøj med. 2 par badetøj med. Hedder det.
Eller skal jeg bare tage et med? Så bare et med, fordi altså, så skal vi vaske alt for meget, og så har jeg ikke noget tøj tilbage i mit skab. Så ja, se, det er mit flotte badetøj. Og så sådan en her bagpå. Det er ret flot, sådan en her. Så ja, det skal lige, det putter jeg bare ved siden af, eller det putter jeg ned i sådan et rum, jeg har. Så jeg behøver faktisk ikke at folde det sammen. Det er vant til at folde det sammen. Sådan der, så skal jeg have noget makeup der, men jeg tager ikke makeup på jeg tager ikke så meget makeup på, men jeg kan godt lige sådan at tage noget creme med, så jeg tager ikke makeup med. Jeg tager bare min creme med. Så ja. Men jeg har ikke lige nogen make-up-taske. Det er sådan en skincare-taske, men jeg tager heller ikke så meget med. Det er bare sådan, den her skal jeg have med. Det er sådan en Glow Drips. Sygt god. Den her. Så den skal med. Jeg tænker, at den er bare nede i pakken, fordi at, ja, men jeg tænker, at jeg finder en pose på den nede i, og så, ja. Og så plejer jeg faktisk bare at dyppe den ud med den her, så den skal også med. Men det er jo. Og så bare min eller den her, min vatklud. Jeg bliver så lyst der. Og så skal jeg have den her lidt perfekt. Og skal jeg ikke det her med. Jeg skal også lige den her med. Jeg spiller virkelig god. Ja. Det var ikke kædet, det var. Nå, nu skal jeg have den her lige på plads, fordi altså, jeg ved ikke, hvad der lige er sket nu, for den er flået ud af mit skab. Men den skal lige på plads. Jeg har sådan et helt sæt leopard-sæt, fordi jeg har en leopard-jakke, leopard-bukser og leopard-nederdel. Så ja, og den her, den ved jeg heller ikke lige, hvorfor den fløj i. Jeg tror, jeg har stået på eller et eller andet, så var jeg smidt det. Men ja, så har jeg nok den her på til, tror jeg. Så er der mere, når jeg bælte det her på, fordi at, når altså den er nedbøjt på, så er jeg lidt for tynd, så at, jeg kan bare gøre sådan her. Så er man om, den er nærmest lige så lang ud, så jeg på bælte, og så er de her shorts under. Jeg taler med spejder på sig. Bacho budget og sådan. Jeg skal bare ned med skuffe. Sådan der. Min lille brors iPad. Jeg skal have den her med. Jeg kan ikke leve uden den her, elsker søster. Jeg havde den ikke lige på i dag, men det er fordi vi havde en slap af i dag, så jeg skulle ikke rigtig så gøre mig klar til noget. Så der, den putter jeg faktisk bare lige ned i den her. Det er den, jeg fik den i. Den her. Lige en halskæde i, som jeg har fået min veninde. Men den skal jeg ikke have med, fordi altså jo, jeg elsker den, men jeg går bare så meget med sølv, men altså, den er så flot, fordi jeg starter med A fra Aya, og der er et A på, og jeg er så glad for den. På et tidspunkt, så kommer jeg til at gå med den her sygt meget. Så har jeg også en anden med.
Så der har jeg en æske fra månedsdagen, hvor den skal med, fordi jeg fik engang en halske fra månedsdagen. Så ja, skal vi have den her op her. Der. Hvorfor har jeg ikke tænkt på det? Jeg skulle freaking have sådan noget tøj og køre i. Excuse me. Så der var min der. Så den kan bare lige lukkes, så den bliver flot. Og så en lille pose iPad. Skal lige en bøjle. Lige nu tænker jeg, hvilken tøj skal på til køre. Ja, jeg ved hvad det er, så det behøver jeg ikke bekymre mig om. Så nu finder jeg lige en pose til det her. Så ja, jeg tror ikke lidt, at man kan komme med en pose, men ja, jeg tror godt, jeg skal have 2 poser med op for altså. Ja, men ja, jeg vender lidt tilbage, når jeg sådan lige har fundet en pose. Nu har jeg hentet 2 poser. Så vi starter lige med at se, at vi kan få den ud i. Fordi altså, ja. Og så hvis jeg skal på vej med min colaflaske, fordi nu skal jeg lige lidt under til køkkenet, så skal jeg en colaflaske og lidt noget i glas med nu. Og så der var sådan nede helt ved trappen, så var det, at min far han kom sådan, og så var sådan, og så heldigvis spildte jeg ikke noget. Fordi der var stadig lidt vand, sådan noget saftevand i mit glas. Så var rabarbersaftevand. Så det var faktisk rigtig godt. Hvad tror jeg mere, jeg kan komme her? Kom her. Den her. Nej, jeg tror det er bare ved siden af den her. Jeg tror, det skal bare være sådan her. Og så tror jeg, eller den her, den skal også lige være ved siden af. Tror jeg faktisk godt, det andet kunne være herinde. Kan man ikke? Jeg kan prøve at tage det ud og sådan den her. Det føles meget bedre. Så. Kan vi da håbe, at jeg kan binde den her. Jeg kan binde den. Og jeg håber, at der lige skal noget. Jeg kan faktisk bare have noget her. Skal det her komme her? Eller skal det den her? Jeg kan bare sætte den her ned i. Og så mine andre ting. Faktisk så behøver jeg ikke engang en til pose. Det andet, det kan bare være sådan. Eller hvad? Skal det her ned? Sådan der. Og så skal vi have noget forskelligt derovre. Jeg ved godt, at spiller penge, men jeg har alligevel så mange penge, så jeg kan lige gøre bare sådan op i huset. Jamen så, ja. Så ja, jeg fik pakket sådan lidt her. Så skal jeg lige have nogle underbukser med, så det tænker jeg lige at finde. Altså, hvis jeg så selvfølgelig har jeg noget. Så skal jeg en undertrøje med til bare sådan 2 undertrøjer, fordi jeg får så meget undertrøjer. Den her undertrøje, ja. God. Og så, jeg kan se noget, kan jeg får jeg åbenbart lige lov til at se min
mine ting her nu, men det er også okay. Bare slet fordi det er lidt akavet, man kan se mit undertøj her. Og så har jeg nogle underbukser. Hvorfor har jeg så meget på bag? Så jeg har ingen underbukser. I hvert fald ikke gode underbukser. De er gode. Så havde jeg alligevel nogle gode. Men jeg skal sådan noget... Så tænker jeg bare til sådan 2 undertrøjer. 1, 2, og så 1, 2, 3 underbukser. Det tænker jeg på at være nok, fordi jeg sådan... Sådan der. Så ja, nu skal vi lige pakke, kan man stille den her et eller andet sted. Oh my god. Sådan der. Jamen, iPad'en der her. Så den her, den tænker jeg bare, hvis man er nede i det her hul. Sådan der, så den her. Sådan en underbukser. Der er også bare noget. Hvad er det for noget hund? Jeg tror faktisk ikke sådan dybt der noget. Okay, det skal ikke lige. Lidt af kan. Ja. Ja, det er godt. Det er godt kendt. Sådan der. Bare noget med der. Jeg skal have sokker med. Oh my god. Jeg prøver faktisk ikke så meget sokker, så jeg skal faktisk bare sådan to gram sokker med. Nej. Jeg har faktisk lige 2. Det er 2 forskellige Nike-sokker. Sådan der. Nu er jeg der. Jeg skal også pakke min hårbørste, men jeg har ikke lige. Jeg må have en hårbørste, så jeg kan faktisk godt bare begynde. Jeg kan bare pakke. Jeg tror, jeg skal have. Jeg skal bare lige den her med, så 2 sek. Så skal jeg bare lige det med. Hårbørste. Det var birthday. Vi fik faktisk klippet lidt hår af, hvis man kan se det. Så ja, jeg vil bare lige hurtigt mit hår. Jeg ved ikke, det er lidt sådan ringler. Det er sådan, finde en hårbørste, så var det sådan, men man skal pakke den, så bare sådan, jeg tror det er morgen. Nu var den her, den kan komme herfra. Så der. Ja. Hvad skal vi nu? Har du bare lavet nogle videoer, eller hvad? Det burde det være. Fordi jeg skal ikke rigtig have noget med min iPad-telefon og tøj, som jeg har pakket. Nå, men nu kan I lige se det endelige resultat. Det er de her. Det er tøj, hvad hedder det? Hyggesæt, så bare sådan et sæt. Og så min hårbørste nu. Så kan man se den hårbørste nu. Og så i den her. Der er mine ting. Så endnu et sæt. Og endnu et sæt, og så nogle make-up ting, eller skincare tingene. Og shorts. Så ja, nu skal jeg lige sådan, ja, kan lige vise min lyd på. Jeg kan ikke se det. Han sidder og spiller Fortnite.
Så ja. Ja, det var lidt mærkeligt, jeg bare lige kiggede. Så. Men jeg fandt lige en t-shirt, som der ikke er beskidt, fordi jeg sådan... Ja. Stop nu. Sådan der. Sådan, er det sådan beskidt? Håber jeg. Og den er ikke beskidt. Så siger jeg ikke beskidt. Beskidt bag. Nope. Så tager jeg også lige med, fordi jeg sådan en sikkerheds skyld. Så. Der. Så. Den tænker jeg bare ligger faktisk i shortsene, så ruller den lige sammen. Og til dem, der ikke ved det, så har jeg ikke lige sagt det på YouTube endnu, men til dem, der ikke ved det, det er min storebror for kørekort. Så vi var ude og få en is-dæk med ham. Så det var sygt hyggeligt. Vi var i Dronningmølle og få en is. Jeg kan ikke lugte. Sådan der. Jeg skal få lukket de her snore gaverne her. Jeg skal få slukket de her snore, som sagt. Og her. Sådan der. Og så kan vi lukke. Er der mere, jeg skal? Nej. Lukker det. Og jeg er bare for at ødelægge noget seriøst. Fordi det her kunne godt gå lidt galt. Men det går faktisk ikke galt. Prøv at den lyn også der. Jeg er tørstig, jeg skal have en kold cola bagefter. Så den her. Så. Ej, jeg var ude ikke til. Så tager jeg lige på fat. Jeg stikker mere så. Jeg var bare lidt tilbage, når jeg er færdig. Så her. Regler. Den stiller. Jeg plejer faktisk bare at stille herovre, fordi det er sådan her. Så ved jeg, det var så. Skal jeg købe det her med mig? Så ja. Jeg tænker bare på efter den her video, så vi ses i den næste video, hvad det nu ender ved. Husk at like og subscribe, det vil gøre os sygt glade. Så ja.